Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille ind på LTC's Prison. Ja, og i dag har jeg Batman der med, og Andy. Ja. Og jeg bytter en numse til jer. Skal du få lov til at se min numse. Numse. Og vi skal jo bare komme i gang. Ja, lad os komme i gang. Kom. Hey, ja, jeg kan... Og jeg havde det samme måde til. Hey, hvad for mig? Hvad skal du så? Vi går bare over til mine. Ja. Hvor er det din hakke, ikke også? Ja, jeg kører lige en ekstra hakke. Jeg har kun en kobbelstående hakke. Okay, jeg har købt en hakke til os. Jeg smadrer den. Okay, bare gå over til min, jeg har en hakke. Det er jeg ikke. Nej. Jeg har en. Okay. Jeg løber med en. Hey. Der er en vagt inde, så tør jeg. Flyt dig. Og frem for den løber, fordi at... Der var en eller anden, der slog mig. Ja, vagten så det ikke. Nu bliver slået af vagtbotten. Og her. Jeg blev ikke slået af vagtbotten, men der var en eller anden, der virkelig fandt. Hey. Omar. Ømer. Ja. Jeg har ikke brug for en save, jeg har en. Okay. Så lige meget, nu har jeg. Jeg har en måde. Ja, ja. Lad os bare. Okay, ja. Vi mangler Hey, lidt. jeg er for koldt. Okay. Jeg lader det. Og når vi alle sammen har fuldt Iron Armor, så går vi ud og så skal vi flække en vagten der. Jeg har altså en Iron Armor. Jeg bruger bare ikke så meget, fordi jeg altid dør med det. Så er du ikke fuldt Iron Armor. Jo, jeg ligger i mine kister inde. Jeg købte det med cellen. Nice. Der fik jeg 2 gange fuld Iron Armor. Plus nogle ekstra sko. Ekstra ledersko. Iron. Iron. Du bliver... Hey, du kan låne. Du må godt låne min ovn til at brænde det i. Ja, og jeg er ikke købt på, det er bare Har I husket at starte missionen? Ja, okay. Starte missionen? Startede missionen deroppe ved Miner Hoover. Nå. Hoover Miner. Nej, det har jeg... Nå, det skal skynde mig at gøre. Iron. Jeg kan ikke finde noget. Okay, Hvad så jeg kan... Ikke for noget, men det er ikke særlig vildt at finde iron. Jo, det... Okay, Jeg gik nok allerede have 3 Iron, og jeg er næsten lige gået ned. Okay, det er ret Ja, vildt. det er virkelig nemt at finde iron. Jamen, vent også lidt. 3 Iron virkelig hurtigt. Første gang på noget. Ja, men hey, lige et godt råd. I skal altid kigge ned til stierne. Der finder man tit iron, eller kul, eller noget andet godt. Man kan kigge på stierne. Så kan man Men det er ikke noget godt. Nu må du bestemme dig. Er det godt eller dårligt? Ja, det er godt. Du står lige herude ved kanten af stien, og så kan du se, at hvis der er noget eller noget, hvis der er noget, der stikker ud af væggen, det er der meget Og i overfladen, der er der tit iron. Ja, men i hvert fald, bare så ved det, jeg har lige minet alt det, der var her ved trapperne, så. Der er hørt nogle trapper noget spil. Lige. Ja. Lige en trappe er ikke det samme. Ja, det ved jeg. Eller lykke med at stå op hele vejen uden at holde i håndtaget. Kul! Og iceberg! Lige på siden af hinanden. Ja, det var der også for mig. Grineren. Jeg har prøvet kul og iron virkelig mange gange. De var lige ved siden af hinanden. Jeg har ikke engang mærket det. Jeg ramte lige 2 blokke. Skulle lige fjerne 2 steder med stenene, og så bang, så fandt jeg. Yay. Er det ikke godt nok? Det er ikke mange. Jeg tjekker lige, hvor mange blokke jeg skal mine ind igen. Lad mig lige tælle. 27 blokke. Jeg har klaret den. Jeg gider ikke købe mad, fordi jeg har så meget i min celle. Skal vi ikke nu klare endnu et lag, men hvor lang tid er det til? Nu? Iron. Iron? Der er iron. Men jeg gad godt at have det hele, men det kommer jeg nok ikke tage på. Og husk kul også. Men nu mangler jeg bare videre.
kul, det er ikke så vigtigt for mig, at så skal iPhone. Kul sælges få kameraer. 2 omgange kul lige ved siden af hinanden. Jeg har allerede 5 iron. Jeg har lige prøvet at gøre 2 omgang kul lige over nedenunder hinanden. Og så vandt jeg iron op af. Jeg tager den her. Du har iPhone i under. Heldige fis. Ej, det var det lige gjort. Det var meget helt. Ja, sikkert. Jeg vil hygge dig med mig i de der cobblestone, så får du kul bag dig. Ja, jeg er ligeglad med kul. Jeg går efter iron, fordi jeg skal lære iron armor. Ja, jeg har klaret missionen. Og det er lidt længere. Hey, hvordan sælger man en stack ad gangen, ved du det? Du shifter, så højreklikker. Shifter. Og nej, Og så opklikker. højreklikker jeg. Nej, ikke højreklik. Men lad bare Og det er mit grund af, at jeg tager det her til at sælge en af gangen. Sælger du en af gang, men i brød skal du sælge en af gang. Ellers bukker det. Hvordan sælger jeg så... Så jeg skal sælge... Hvordan sælger man en stack? Shift, og så klikker du bare, ligesom du hakker. Shift, og så... Ja. Shift, og så klikker jeg højre eller venstre? Venstre. Okay. Og så får så en hel stack sten eller hvad? Ja. Godt. Eller jern eller hvad nu. Hvis det var jern, så vil jeg faktisk sælge det. Ikke sælge, du skal lave mere iron armor. Vi skal ret meget iron armor, fordi vi skal flække et bad. Okay, så hvordan fortryller jeg mit iron armor? Vi kan ikke fortrylle. Det lyder virkelig der. Okay, så vi skal nok bare godt. Nej, det kan man ikke. Den one-shotter den næsten lige meget hvad. Okay, men jeg skal lige... Jo, man kan godt nakke, men man kan få ikke noget af det. Gør man ikke. Nej. Hey, Peter. tak fordi du gjorde det. Mig var lige en masse cobblestone, så det kunne med. Jeg har næsten 5-6 cobblestone. Iron. Jeg bruger min fortryllede hakke lige nu. Det gør jeg ikke. Jeg bruger min iron. Enchanted. Ja, en chance så. Det lyder altså virkelig dumt. Fordi jeg bruger mine andre... Fordi jeg bruger mine andre... Jeg har ikke så mange hakker, jeg burde begynde at bruge. Ja, det er nok... iron. Der burde altså være et sted, hvor man kunne chance sine hakker. Det er der ikke hernede. Det er der et B eller A. Og jeg husker kom ind. Husk at kigge ned på beskrivelsen, så er der IP'en til serveren. Vi spiller nok også ind. Mener du til Creepy? Nej. Og vi spiller lidt ind på Prison og måske lidt PvP og Skype lokal. Jeg elsker Skype og... Hey, drenge, synes jeg godt, vi skal spille lidt Freaky World. Jo, ja, det er det. Jo, snart. Okay. Så sender du bare IP'en til mig, fordi det er mega nederen, at jeg ikke har den. Skal det være, du skal være med ind? Okay, jeg er i gang med. Ja, vi kan også spille ind på KPP derinde. En god KPP. Okay. Der er bare ret mange derinde. Så vi kan ligge også måske lige tage et kig i enden og måske noget Eggwars eller noget. Jo, eller Bedwars, det er nogenlunde det samme. Ja, men Skal vi... Eggwars er bedre. Eggwars. Chris, jeg ved ikke, hvad man laver ind på Eggwars. Okay. Kan du ikke lige fortælle mig, hvad det er? Ja, jeg er lige startet på Minecraft igen efter lang tid. Stadig, du burde vide, hvad Eggwars er. Ja, fordi der er virkelig mange. Hvis du... Eggwars virkelig sidst. Ja. Eggwars er noget af det fedeste, der er. Ja. Okay. For mig kan jeg få ud af 8 iron. Okay, dreng, kom op. 8 iron, hvis du kan få 7 på... Du kan få 7,5 for...